Hej YouTube, hej Martin A.K. Fisken Det var en god udfordring du lavede uh, det må jeg sige, jeg havde sgu ikke regnet med at du ville gøre det Jeg synes det er fedt du gjorde det, jeg synes det er fedt du gør det for den subs Men Skal vi lige kigge her i sidste video <tryk> 1000 subs eller, ellers laver han intet lignende så skal vi ikke bare få videoen op på de 1000 øh, Eller 1000 likes hedder det 1000 altså, oh, kæft 1000 likes Skal den op på, så gå der ind og like den video For jeg vil det gerne se ham få så, være så meget smerte igen For det var fandme sjovt Og det skal være endnu værre næste gang Så jeg kan jo lige se, det kan være jeg kan finde på en udfordring Og så må vi jo, skal jeg jo skrive en kommentar Og så kan I jo like den så meget I vil Men ellers, gå ind og like videoen For jeg vil det gerne se noget mere af det her men ellers, jeg andre også gå ind til se videoen, hvis I ikke har set den. Så får jeg se, vores lille ven her få et taget det Tjernemon Challenge, mens han får prikket selv i øjnene, og et spark i løn, og slap af bacon, som ekstra, som jeg ikke havde sagt, han skulle. Så det var rigtig fedt, og øh, så gå ind og like den, så hej hej.